Hej så folkens, og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget Arms Race. Igen. Ja, i CSGO. I dag er det så bare ikke en infovideo, hvilket er lidt dejligere. Jeg dræbte dig! Er det dig? Hvorfor? Ja, jeg kunne ikke komme på terrorist. Nej, det så jeg. Ja. Men jeg lyver. Ja, au! Og jeg håber, I kan lide det her gameplay, og så ellers så bare nu videoen. Ja. Men jeg er allerede på MP9. Jeg er på UMP. Kan du ikke bare lige holde din mund, altså? Au! Haha. Ej, jeg tror, jeg stinker til det her spil. Ja, jeg ved ikke helt. Så døde du. Nej, det var ikke engang dig. Lol. Au. Hvorfor kan jeg ikke dræbe nogen? Hvad er der galt med mig, mand? Jeg kan ikke... Ah! Hvad er der galt med mig? 90. Nu stopper det. Det her burde næsten være et funny montage. Ej, men jeg kan ikke dræbe nogen. Det Bare sådan... Alle de der skrig der. Ha! Det der... Skider du, eller hvad, mand? Ej, det var bare lige her med aggressionen. Nu dør du. Ja, tak, mand. Dø med dig, mand. Jeg gjorde det med vilje. Okay. Okay. Altså, undskyld, at vi ikke taler så meget, hvis der er, vi ved ikke helt, hvad vi skal tale om. Det er bare gameplay, så altså. Ja. Lyd det for delen. Ja, håber i hvert fald, I kan lide det. Og I må endelig smide et like, comment og subscribe. Ja, tak. Hvorfor? Ej, det var jo derfor, at jeg hele tiden blev dræbt. Jeg var leder. Nu er du død. Jeg dræbte den forkerte. Nej, hvor er det dumt. Nu er du død. Du stod bare lige foran mig. Nu er du død. Ja, det var jeg. Det kunne jeg godt se. Hvorfor? Mikkel, keep calm. Keep calm. Hvor er det nederen. Hvorfor? Så bliver jeg... Nej. Mikkel, ingen bandeord. Lemma! Det er lige meget. Køb bare en ny. Land det. Hvorfor? Jeg bliver ved med at åbne døren, ikke? Gæt hvad jeg gør. Nej! Yes, jeg dræber dig. Haha. Hvorfor? Nej. Hvorfor har du sådan et fedt AK-skin, når jeg ikke har? Jeg er sådan en grim elite-build. Ja, jeg har redline. Hvorfor? Markus? Jeg var i gang med at dræbe den anden, og så løber du bare ind foran. Og jeg har en grim Heaven Guard. Den med shotgun, mand. Jeg dræber dem. Ja, okay. Så dræb den. Har du shotgun? Ja, jeg har autosniper nu. Luksus! Nej! Det var ikke dig, der dræbte mig. Jeg skadede dig. Ja, det ved jeg. Okay, skal jeg lige få dig? Hvorfor? Han kan snipe mig med en Max 10. Det er utroligt, det der. Ham der er VP. Headshot! Dead kill! Nej! Der burde lige komme noget slow motion på, eller noget... Jeg har Nova. Ej. Du har ikke engang mig, mand. Jeg rager. De ved ikke engang, man kan se ham, fordi han har røde streger. Nej, og død alligevel. Så tror han bare, at man hacker. Ja. Prøv at se der. Jeg skadede ham. Jeg skyder på en stige.
Ham der, han hoppede bare uhi! Lige forbi muren. Det skal siges, at det er kun den... Ja, by the way, det skal siges, at det kun er den her, eller et game, vi lige spiller. Man kan ikke få dig nogen af gangene, man. Næste gang kan det være, at vi laver 2 games i en video. Men det ser vi på. Ej! Hvorfor kan jeg ikke finde ud af MVP? Det er da lort. Tak. Nej, det er bare for sjovt, du fløj! Damn. Fløj, mand. Jeg så det. Det var jo mig. Ej, wow. Ej, du kom på tredje. Ja, jeg plejer altid at komme på anden, synes jeg. Men jeg synes bare, vi skal ende den her. Ja. Mange tak for, at I så med, folkens. Og vi ses. Hej hej.